kærligheden er den største drivkraft overhovedet. Min kærlighed til mine børn giver mig en fuldstændig vanvittig, uendelig energi. Bare jeg tænker på dem, så lyser jeg op indeni. Altså, de tænder mit lys, uden at jeg skal sådan give dem for meget ansvar. Det er vigtigt, at de unge finder deres egen begrebsverden også, at de ikke kun skal bygge det på noget, som er gjort i forvejen, men de bygger det op fra bunden. Og de bliver nysgerrige på livet og føler, at det nytter at være til, simpelthen. At man ikke bare skal udfylde nogle rammer, så det er jo dybt deprimerende. Der er mange deprimerede unge i dag, fordi de tror, de skal udfylde nogle rammer, som i forvejen er afstået. Det skal de for guds skyld ikke gøre. Så for guds skyld ikke gentage alle de der tåbelige fejl. Når jeg betragter unge, hvordan de er overfor hinanden, og kærlige og energi og fordomsfrie og sådan nysgerrige. Og den energi, den smitter af på mig og den måde, jeg arbejder på. Så jeg bruger meget dem som forbilleder. Og det er ikke for at læfle for det, der er sådan glat og ungt uden rynker, slet ikke det. Det er mere den energi, der ligger, som er så vidunderlig. Det allervigtigste for unge i dag, det er, at de ikke, for guds skyld ikke skal tilpasse sig. De skal for guds skyld lave deres eget stof. For det er derfor, der er så mange deprimerede. Det er fordi, der er alt for mange velfærdigt definerede ting, hvor de tror, de skal fylde nogle pladser ud, som voksne har defineret. De skal lave revolution, de skal give fuckfinger, de skal bare helt lade være med at tilpasse sig. De skal lave deres eget stof, deres egen små firmaer. Det handler om at skabe fra bunden, og at man virkelig sådan, ved, at det nytter at gøre noget. At man ikke bare skal udfylde nogle rum, som er defineret af voksne, men at man danner sit eget og tror på det, og endelig lader sig slå ud af de der værdier, som nogen mener er de rigtige, men at man danner sin egen ud fra et sundt grundlag. Jeg er parat med den hvide farve. Og husk, det er ryggen, vi skal have ned. Det vil sige, du sætter dig med armene ud. Ja, lidt over mod mig, Ja, sådan der. Perfekt. Og så trykker vi ned. Unge skal huske, man skal endelig ikke opgive. Man skal bare køre derud af og endelig gå op i, sådan, hvad man må, hvad man ikke må. Man skal opføre sig ordentligt, ikke det, man skal tage hensyn, men man skal lave sit eget stof. Det er så fantastisk. Skal jeg lige hjælpe dig? Det er flot. Det er smukt, det er smukt. Det er dog det bedste. Ungdom inspirerer mig helt vildt, og det er den måde, de agerer på, den måde, de sådan går til livet på, med appetit og nytænkning og revolutionær, fordi revolutionen, det er det vigtigste overhovedet i kunsten. Hvis du ikke er bare lidt revolutionær, så er du ingenting.